action. Ja, jeg har valgt at lave spørgeskema med stationen på IBC. Ja, så bliver spurgt, hvad alder folk har, fordi det var lidt relevant med, hvad de skulle svare på længere hen. Og der kan man så se, at der er flest, der er over 18. Ja, elevbibliotek, det er også rigtig relevant for, ja, for at man bruger administrationen. Hvis man ikke går, så bruger man jo ikke rigtig administrationen. Og SU, det synes jeg også var vigtigt, når folk de nu, altså de fleste nu har over 18, om de så valgt at få det eller ej. Og der er så af dem, som der var, der er i hvert fald over halvdelen, der får SU. Og den anden, det er dem, som ikke er over 18, der har svaret. Og det er relevant, at de ikke får SU. Så SU-loven, der kan man sige, at det var, der var 10, der havde svaret lige for SU, men så er der så kun 5, der vælger at få SU-loven sat til. Så det, jeg havde egentlig selv gået og troet, at man alle sammen tog SU-loven, hvis man havde SU, fordi det er så lavt forvejen. Og så ville vi spørge, når andre der havde haft problemer med SU, for det havde jeg i starten af året, og så for at se, om det var noget, de gjorde færdigt. Hurtigst, så ville jeg finde ud af, hvor mange, der havde haft det. Der er så 7 personer ud af dem over 18, der har haft problemer med det. Og de andre 14, de er jo så ikke. Og det er også de 10, men det er jo så dem, der stadigvæk er under 18, som har svaret, at de ikke har noget. Altså, kontaktadministrationen, det vil vi jo spørge om. Hvis du ikke har kontakt med dem til hende, så får du bare en svar fra mig. Der er 15, der har været i kontakt med stationen, og det er jeg spurgt. Ud af 21. Det så er det meget relevant at få at vide, hvordan de har været i kontakt med stationen, og der vælger folk personligt frem for e-mail eller telefonisk. Og det er jo fordi, at hvis man har et problem, så er det meget nemmere at få at vide, få svaret at vide personligt, for det går hurtigere end mail, det kan godt tage flere dage. Og telefonisk, det er ikke altid, man kan hjem nok til. Så. Ja, hvad bruger du administrationen til? Der er jo så flest, der bruger administrationen til. At der er så flest, der er det andet, men udover det, så er det, SU-vejledningen, der er brugt mest. Og andet, det ved vi jo så ikke, men det kan selvfølgelig også være dem, som der ikke har brugt dem til noget. Eller dem, der ikke går på IBC, der er blevet ved med at svare, selvom. Og andet, det kan jo være, hvis man er gået op efter nogle panodibler, eller tusser, eller et eller andet, som som vi ikke har været lavet. Ja, ellers så kunne man jo skrive en hel roman om alle de ting, man kunne have i administrationen. I mødekommenhed, det var jo sådan lidt, ja. Der havde vi etteren som det dårligste, og tieren som det bedste. Og der kan man se, at de fleste, de føler, at de overfalder dem nærmest. Med at ikke gide at rejse sig og skælder mest ud og sådan noget. Derfor synes jeg, at der er flest, der har sagt et. Men derfor er der jo stadig nogen, der godt kan lide det og få en god oplevelse ved det. Ja, og efter vi havde lavet den, der har vi også tænkt på mange spørgsmål, der skulle vi have lavet fra 1-5 i stedet for at få en bedre, for at få bedre svar. Fordi folk de er mest uenige nu, for man ved ikke rigtig, hvor man skal stille sig. Ja, og så er deres kompetencer. Der vurderer folk også, at det ikke er særlig godt, at de ikke rigtig ved, hvad de snakker om, måske. Altså, ja, der er 24%, der har været at tage den. Men der igen, der er også mange, der er tilfredse med det. Og så er nogen, der ikke ved sådan helt, så bare sat det i midten. Og tiden på sagen, der er der mange, der synes, at det tager for lang tid. Om at for eksempel med SU-loven, at det tager for lang tid, før at man får det. Eller før de har fået taget sig sammen til at skrive ned præcis, hvordan det vil ledes.
Men så er der til gengæld også nogen, der synes, det er helt vildt godt, at de har været hurtige med nogle sager. Og ja, det er jo sådan en lidt forskellighed, man får nu ind over sig. Og her skulle der op på hvert 4 eller sådan noget, så man kan få lidt bedre forhold. Og det fandt man så ud af senere. Ja, og vigtig information, men det er jo for eksempel, vi har alle sammen prøvet herinde med, at der var ikke rigtig nogen, der informerede os alle sammen om, at vi ikke havde timer den dag med dansk. Altså, vigtig information, det er, at de formidler, altså, de kommer ned og siger, hvis vi ikke har nogen lærer, eller de informerer os om, hvad vi så ellers skal lave. Det har vi prøvet et par gange, hvor der ikke har været nogen særlige informationer fremme, og så fik vi skyld for, hvad vi prøvede bagefter. Det var så smart. Og der er der så flest, der har ikke rigtig kan. Jeg synes, de leverer en service.